Undgå stress hos dit dyr under dyrlægebesøg. Hvis du har kat, skal kattens bur eller transportkasse sættes i dens nærmiljø. På den måde har katten mulighed for at vende sig til buret eller kassen, og den kommer til at dufte af hjemmet. Hvis du har en hund, skal du sørge for, at den er luftet godt af, inden du tager hjemmefra. Hvis det er nødvendigt, kan der gives beroligende medicin til dyret hjemmefra. Dette skal altid være ifølge aftale med dyrlægen. Når du ankommer med din kat, skal du tage plads i det indrettede kattehjørne, som er skærmet af for hunde. Ankommer du med din hund, kan du lade den blive i bilen og melde din ankomst i skranken. Du får en bipper, som du kan tage med ud, så kaldes du ind, når det bliver din tur. Så sidder hunden ikke og stresser i venteværelset. Din hund skal holdes i kort snor og undgå, at den hilser på andre hunde uden at spørge først. Den anden hund kan smitte, være bange eller bare ikke have lyst til at hilse. Har du spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os. Buddinge Dyreklinik. Trygge omgivelser for dig og dit dyr.